Så er det søndag, og ugen er slut. Ved at være slut. Det har været en uge med lidt udfordringer. Jeg har ikke været hjemme. Jeg har været i Luxembourg mange af ugens dage. Så jeg har ikke kunnet træne i mit center. Men alligevel så har jeg været afsted i Luxembourg og fået trænet en enkelt gang dernede. Jeg har også fået trænet, da jeg så kom hjem igen. Men det, at jeg så ikke har været hjemme, har også gjort, at min kost har været lidt svær at overholde. Jeg har faktisk både spist brød og chokolade. Så har syndet en del i løbet af de dage, jeg ikke har været hjemme. Så nu er jeg spændt på, hvad vægten den siger mandag, når jeg skal vejes.